Ja, jeg vil også gerne sige, at selvom jeg også som Johnny har levet de sidste 20 år uden for Danmarks grænser, så har jeg alle årene båret en byrde for, hvordan det går med den danske nation. Og vi er jo her ikke bare for at fortælle om, hvad der ligger os på hjertet. En situation, der kan ende med en tragedie for Danmarks folk, men også at vi tror, at vi lever stadigvæk i nådens tid. Og Helligånden er stadigvæk i stand til at vende tingene til noget godt. Men det har også at gøre med, om menigheden vågner op og tager stilling til det, der foregår. Vi skal ikke glemme, at i enhver nation, hvor der er et kristenfolk og en menighed, så har den menighed stort ansvar for, hvordan det går med nationen. Og hvis det går dårligt for nationen, så er der ingen tvivl om, at menigheden har svigtet deres kald. Specielt det kald, der går ud på, at vi er kaldet til først af alt, som Paulus siger, at bede og gå i forbøn for alle mennesker i vor nation, for kongehuset og for alle dem i høje stillinger, som jo indebærer regeringen. Og når man har et folk og et statsoverhoved, og man har en regering, så har man det, man kalder en nation. Og Paulus formaner os til allerførst i vores menighedsliv at udføre denne bønnetjeneste, menighedens bønnetjeneste for vort land og for vort folk. Fordi hvis vi gør det, så kan vi influere det danske samfund, fordi kun vi, som tror på Herren og er født på ny og har Helligånden, vi er de eneste mennesker, som kan gøre en forskel, fordi vi har adgang til den usynlige verden, og vi alle sammen ved, at det ikke er den jordiske regering, der alene regerer landet, men de er underlagt en åndelig magt i den usynlige verden, og kun vi, som kender og forstår forbønnens betydning og gør den, kan holde de magter tilbage, som ellers vil invadere vort land. Og denne sag med, at homoseksuelle bliver ligestillet med heteroseksuelle vielser i den danske folkekirke, at det er så bunden noget. Fordi det er den synd, både i Gamle Testamente og Nye Testamente, som siger noget om, at så venter der en dom, hvis vi indfører det, og hvis vort folk bifalder til det. Der er en, der har sagt, det er Erik Prinz, at sådan som det går med menigheden, sådan går det med nationen, og at vi har et ansvar for, at Gud vil holde os ansvarlige for vores kaldelse til at bede for Danmark. Og vi kan påvirke denne situation i den åndelige verden, som Paulus siger. Vi kan fremkalde en forandring af det åndelige klima, hvis vi udfører denne massive bønnekaldelse, som menigheden har. Vi står i gabet for vort folk. Og ikke nok med det, men han siger også, at på den måde kan vi åbne nationen for et gennembrud for evangeliet og beder i en drægtighed og uden vrede for vort land og for vort folk. Hvis vi gør det, hvis vi tager denne situation alvorligt
Og vi begynder at fylde vores kirker og vores menighedssale med mennesker, der beder for Danmark og råber til Herren om, at han vil frelse landet, for at dørene skal åbnes for en invasion af dæmoniske magter. Så er der en chance for, at Herren vil høre vores bønner, og han vil sende os en vækkelse. Hvis ikke vi vil gøre, hvad ordet siger, så er der ikke noget håb for os. Derfor opfordrer jeg de menighederne i Danmark, pastorerne og forstanderne, lad os begynde på en massiv, udholdende bønnetjeneste for Danmarks folk og for regeringen i Danmark, at vi må blive befriet fra det onde, der er ved at komme over os. Til din Herre.